Skal EF have sit eget militær? Det mener Tyskland og Frankrig. Hvad mener den danske regering? Oppositionen ved godt, hvad den mener. Hvorfor i alverdens rige lande skulle den Vestunion ind i billedet? Hvorfor skal den genopleves? Jamen, Geert, synes du, det er tilfredsstillende bare at sige nej til alting? Nej, vende ryggen til de forandringer, der sker i Europa. Sige nej, vi vil ikke være med til alt det, der foregår. Vi siger højt grad ja til CSCE-processen. Du ser nye demokratier. Og til en europæisk sikkerhedsordning. Og også en styrkelse af FN. Jeg beklager, at... Jamen, Geert, al den FN romantik ikke... kan være god, og jeg ja, håber... Det andet er sgu også... Undskyld. Det andet er altså også romantik. Det er der, fordi... Udenrigsminister Uffe Ellemann Jensen ønsker fart på forhandlingerne og taler om folkeafstemning i 1992. SF's Geert Petersen trækker i nødbremsen over for en ny oprustning og militarisering af Europa. Så gik marts. Billeder af en forårsmåned.